vi sidder og venter på kaffen, og lidt af kaffen klar, kan vi synge, så vil jeg fortælle, og jeg så tænkt, hvad kan være interessant for jer at vide. Jeg vil selvfølgelig vide, hvad giraffen for en måde importeret ud fra, ikke her fra Falster Stift. Så jeg vil fortælle lidt om mig selv. Jeg vil fortælle lidt om, hvad jeg ser hernede i Lolland Falster, hvordan jeg ser på stiftet og mulighederne. Og så også lidt om, hvordan jeg ser biskopens rolle. Det opgiver jeg. Det får lov ikke, som simpelthen står stille. Jeg vil starte med en fortælling, fordi for en del år siden, da mine drenge, der nu er 21 snart og 23 år, og sådan at man kunne tage dem med rundt i kirken, fordi de blev udsat som så mange andre teologer, præsterbørn med at skulle ind til kirker, så var min nu afdøde mand og jeg og vores to drenge i Sydengland og var inde og se på kirker, og så gik vi ind i en stor katedral, Salisbury. Og på det tidspunkt viste det sig så, at der var en festival den uge, en økumenisk festival, så der skulle være stor gudstjeneste. Og vi tænkte, yes, nu havde vi fået narret drengene derind. De vidste ikke, at de skulle til gudstjeneste, men nu var vi der jo, og så snuppede vi lige forestillingen af. Der sad 1200-1500 mennesker, en kæmpe bar. Vi sad bænket på de brede bænke her, og så kom ind forrest Bibelen, som den gør i den amerikanske kirke, båret af frem af en menighed, og bagefter så gik biskoppen med scepter og så videre. Så kom provsterne og præsterne og messedrengene og kordrengene, og hvis der er nogen, der kan gå i procession ud over den katolske kirke, så den amerikanske. Så det vandrede op, og vi sad der, og i lige det, at processionen passerer den række, vi sidder på, så panorerer biskoppens blik sådan fra side til side, og så får han, kigger han over, hvor vi sidder, så blinker han til min mand. Og så kunne vi så diskutere i løbet af gudstjenesten, hvem det han havde blinket til, for jeg sagde, det var da dig, nej, det var da dig, sagde han. Da så gudstjenesten var slut, og de vandrede ud igen i procession, og biskoppen sådan går forbi, så kan man sådan se, at han kiggede søgende ned, og så fik han øje på min mand, og der var ingen tvivl, at han havde øjenkontakt med ham. Så løftede han sådan lidt diskret hånden, og så slog han korsets tegn, og jeg var ved at døbe. Det var en fantastisk oplevelse, men hvorfor det vidste vi ikke? Min mand elskede at tage på auktion, og dagen efter, der gik vi sådan en lille by i nærheden, og for vi, der var auktion, sådan en lokal loppemarked, og vi faldt i snak med auktionarius, og så viste auktionarius, at det var den lokale sognepræst. Og vi faldt i snak med ham, han siger, at han var gift med en dansker i Valby, og det var jo interessant, at vi inviterede ham hjemme. Og så syntes vi godt, vi kunne fortælle om den her lidt sjove oplevelse, fordi det var så hans biskop. Og så grinede han, og så sagde han, ja, det er lige ham. Fordi han ser med det samme, hvis der er nogen, der kigger igennem en. Og hvis der noget, min mand kunne gøre, så var det, at han kunne kigge lige ind i folk, uanset glitter og glamour og indpakning. Og han behandlede altid alle lige. Han var producer på nyhederne, om det var dengang, for eksempel Poul Nyrup, der var i studiet, eller det var fejdrengen. Så talte han ens til dem. Altså, Poul Nyrup sagde, når han gik ind til elevatoren, ej Poul, du, sådan en gammel dreng som os, vi skal tage trappen for at holde os i form. Og han kunne have sagt fuldstændig det samme til den, der sad nede i receptionen. Han behandlede alle lige, fordi han så mennesket i folk. Og den samme kvalitet havde den der biskop. Han kunne med det samme se ind i blikket på et øjne, og det var ret fantastisk med så mange mennesker i kirken. Og når jeg fortæller det, så er det fordi, jeg tænker, det er måske den bedste kvalitet, en biskop kan have. Det er at se mennesket. Hvem man står overfor, lige nøjagtigt mennesket. Og min egen baggrund, altså jeg blev kontaktet af Birgitte Flensborg og en gruppe bag hende, og der steg en meddelt, at han stod op som biskop og spurgte, om jeg ikke kunne have lyst til at stille op som biskop. Og det havde jeg ikke lige set komme. Den tanke var, at der nogensinde faldt ind i mit hoved, at jeg skulle stille op som biskop, så det skulle jeg da lige overveje lidt. Og så gik jeg sådan en måneds tid og tænkte lidt over det, og der var en anden en, der henvendte sig uafhængig af hinanden, og så bliver man så lidt fixeret, og oh, okay. Men inden sådan egoet løb af mig, så kontaktede jeg så Birgitte og sagde, hvorfor er det, at I gerne vil have mig som biskop? Hvad er det, I synes, I har brug for? For jeg tænkte, er det nogle kvaliteter, er det nogle kompetencer, jeg har i forhold til, hvad behovet er? Og så sagde Birgitte, vi har brug for en, der kan se os. En, der kan støtte os. Og en, der kan bakke os op i det arbejde, vi allerede gør. Der foregår et fantastisk arbejde hernede. Der er rigtig mange præster, der laver et stort stykke arbejde. Sovegrupper, kirkelige handlinger, konfirmandarbejde, ældre eftermiddag, senior eftermiddag, videoklub, minikonfirmander. Vi laver et stort, stort stykke arbejde. Vi har brug for en biskop, der først og fremmest ser, hvad vi laver, anerkender os og støtter os. Og så tænkte jeg, okay, den rolle kan jeg godt selv se mig selv i at genkende som en kvalitet, jeg synes, jeg har, at jeg kan se guldet i folk. Hvad guld alle steder.
og hjælpe med at grave det frem og støtte det og udvikle det og nære det. Og det er faktisk, hvad jeg synes, en god leder skal. Den gode leder har evnen til at sætte sig selv til side og så dybt til den anden. Så spurgte jeg... Jeg passer på lyset her, det gør jeg. Så spurgte jeg lægefolket, så hvad er det, hvorfor er det du, der vil have mig som biskop? Og så sagde han, fordi vi skal have en, der kan formidle evangeliet på en måde, så alle mennesker kan forstå det. Og det har været mit hjerteblod, helt tilbage til min studietid. Jeg er ikke opvokset i en speciel kirkelig kontekst, heller ikke en kirke. Jeg er døbt og konfirmeret, men min kirke, det var noget, man gik i til jul, hvis det passede ind i flæskesteg. Det var ikke sådan, at mine forældre var formet af. Så ja, det er mit voksenliv, jeg selv har fundet vej ind i kirken og begyndt at læse teologi, og jeg sidder på kirkebænken og synes, det var faktisk svært at forstå en prædiken. Så undervejs i mit studie tænkte jeg, det vil jeg gerne selv kunne formidle og lære det. Så jeg gik ud på retorik. Retorik, det er studiet om kommunikation, altså bare generelt, hvordan man formidler. Og læste retorik, og ude på retorik klappede de der små buttede hænder og sagde, yes Marianne, kan du gøre mig lære præsterne det her? Og samtidig på mit studie havde jeg en vejleder, jeg var oppe i et fag, der havde praktisk teologi, som kaldte mig op efter, at jeg havde været til eksamen og sagde, ved du hvad Marianne, du kan noget med formidling, og det har kirken brug for. Og hvem tænkte, der skal være speciale om det her med at formidle evangeliet? Prædikelærer, homiletik hedder det med fint udtryk. Jeg havde ikke troet, at jeg skulle arbejde med sjælesorg og skrive speciale med sjælesorg. Jeg har arbejdet kræftrådgivningen og set, hvor vigtigt det var, at man møder mennesker i krise. Men jeg sad lidt ligesom om mit hoved og tænkte, okay, så er det måske det her med prædiken, der er det, jeg skal arbejde med. Så jeg skrev et speciale, og undervejs i min studietid, både da jeg begyndte studietiden og da jeg sluttede, var min mand syg af kræft 2 gange. Så vores familie har lidt i laser, da jeg stod med min kandidateksamen, så jeg var ikke klar til at skulle hoppe ud i et embede. Til gengæld blev jeg så spurgt, om jeg underviste på pastoralseminariet på baggrund af mit arbejde med kommunikation og formidling af retorik. Det sagde jeg ja tak til, fordi så behøvede jeg ikke at skulle forholde mig til, at jeg skulle flytte i præstegård. Så derfor stod jeg som sådan en mandlig jordmor foran præsterne, uden selv nogensinde at være ordineret på det tidspunkt, og skulle forklare dem, hvordan de lige skulle føde den her prædiken. Men det har fulgt mig lige siden interessen for at kunne formidle evangeliet. Så folk, der ikke har et religiøst sprog, som ikke er opvokset i kirkemiljø, kan forstå, hvad har det med mit liv at gøre? Hvad vedrører mig? Det er stadigvæk mit hjerteblod. Og det har jeg arbejdet med i alle årene. Derfor kom jeg altså så til at undervise på pastoralseminariet eller præsternes efteruddannelse, inden jeg overhovedet blev ordineret. Det gjorde jeg så efter et stykke tid. Biskop i Helsingør Stift henvendte sig og spurgte, om jeg kunne indsætte i vikariat i Frederiksborg Slotskirke. Så derfor startede jeg min præstekarriere deroppe, samtidig med, at jeg underviste. Senere kom jeg så til Præstø og Skibinge på Sydsjælland, hvor jeg arbejdede som præst, og pendlede på det tidspunkt så primært til Aarhus, hvor jeg også underviste på præsteuddannelsen. Min mand fik så et tilbagefald, eller ret sagt, det gjorde han ikke, han blev ramt af senfølgevirkningerne af den kemo, han havde fået første gang 10 år, og derfor 5 år tidligere. Så jeg havde kun været præst i et år, og så døde han sådan der lynhurtigt. Og derfor var det ikke sådan de nemmeste vilkår at starte op i et meget stort embede. Der var 4.500 sognebørnere i stedet med 70-90 begravelser om året. Så jeg havde nok at se til, samtidig med at stå med 2 teenage-drenge, der han mistede deres far, og jeg underviste også på præsteuddannelsen. Jeg tænkte, at man skal ikke handle, når man er i krise, siger alle kloge mennesker. Det vidste jeg også godt selv til. Jeg lød lige gå et par år, inden jeg tænkte, nu skal jeg sadle om. Fordi jeg kunne godt passe embedet, og jeg kunne også godt være en bror, men der var ikke ret meget andet tilbage. Jo, jeg underviste også, fordi det elskede jeg. Så jeg sagde min stilling op, og så fik jeg af noget, der dengang hed Forsknings- og Innovationsstyrelsen, noget regeringen har, en forskerpulje. Jeg søgte midler til at lave en PhD-afhandling, som er sådan et 3-årigt forskningsprojekt. Fordi jeg i alt min tid havde stået undervist på baggrund af teorien, og noget af det, jeg var optaget af, inspireret, det var ganske rigtigt, som Gitte siger, kom fra USA, tanken om, at det er ikke nok, hvad vi siger, for vi bliver også nødt til at tænke på, hvordan det høres. Vi siger, at troen kommer ordet, der høres, Romerbrevet 10:17. Men præster har i mange, mange århundreder beskæftiget sig med, hvad de har sagt, og ikke hvad de har hørt, under den forudsætning, at det hørte og det sagt er det samme. Man behøver bare at være forældre for at vide, at det ikke er altid tilfældet, eller ungdoms konfirmander. Så jeg havde taget udgangspunkt i teori om, hvordan folk faktisk hører ord og forstår ord, og bliver bevæget af en prædiken. Og så tænkte jeg, det ved vi jo strengt taget ikke, uden vi har undersøgt det. Så jeg brugte de 3 år på at interviewe folk på kirkebænken, spurgte, hvordan de oplevede en gudstjeneste, og hvad de hørte.
Og det satte jeg i relation til noget teori, og det har så virkelig ført mig vidt omkring i verden, fordi resultaterne har været efterspurgt, så jeg har, det er rigtigt, hvad Birgitte siger, jeg har været koblet op på forskningsprojekter i Norge, hvor man er begyndt at undersøge, hvordan børn oplever gudstjeneste og høre en prædiken. I USA har jeg undervist, og jeg har flagret meget rundt i verden, men vil egentlig gerne forandres. Og mens jeg skrev min PhD, var jeg så heldig at blive ind i en mand, der var i samme situation som mig, og mistede sin kone. Så vi kendte sådan noget bagved, jeg er nu gift med, og vi har til sammen ikke mindre end 5 børn med 4 forældre, hvor de 2 af dem er døde. Det er lidt om mig som person. Lolland Falster Stift. Er kaffen ved at være klar, eller kan I klare det længere? Det styrer I bare, for jeg snakker bare. Ja, på den måde er det som anden lang til, hvor jeg snakker, indtil jeg bliver stoppet. Lolland Falster Stift. Mens jeg var på Præstø, så havde jeg henvendt til skovsforskere til pastoralseminariet og spurgte om jeg ville undervise hernede, eller ikke hernede, herinde kunne vi også sige. Herinde på Lolland Falster. Jeg kan godt lide det herinde, ja, det er Falster. Så jeg lavede et årskursus hernede, hvor jeg underviste 17 præster og en biskop, for det skal være løgn. Og det var enormt sjovt, og det faldt sammen med det tidspunkt, hvor min mand døde. Så det blev sådan lidt, at jeg underviste et halvt år, og så holdt jeg noget overlov, indtil jeg ligesom fandt min ben igen og fik sat skruen i vandet og kom videre. Fortsatte det, og så tog vi et kursus mere over efter. Så derfor kender jeg lidt til stiftet ved de par år, hvor jeg har undervist hernede, og kender en del af præsterne, men så vidt jeg kan sige, så er det ikke mindre end 8% af alle præster, der er skiftet ud her, eller fast inden for det sidste års tid, så det er jo en vis udskiftning, så det er ikke alle, jeg kender, og det er måske også kun halvdelen af præsterne, der har været på kursus dengang. Det er nok min primære, hvad kan man sige, viden om stiftet, det var de der par år, jeg underviste hernede. Men selvfølgelig kender jeg Lolland Falster Stift som det mindste stift i landet. Og man kan kigge på kort om byudvikling og se Lolland Falster, hvad kan man sige, er en del af den udvikling, som foregår i ikke kun i hele landet, og ikke kun i hele Europa, ikke kun i hele den vestlige verden, men i hele verden. Der har aldrig været så stor en folkevandring, som der er i øjeblikket. Og det er ikke over grænser. Det er ikke flygtninge. Det er simpelthen bevægelsen fra land til by. Urbaniseringen. Den har det er en af globaliseringens konsekvenser, at folk bevæger sig fra land til by. Og det betyder, at landområder de bliver befolkningsmæssigt mindre og mindre og mindre, og byområden vokser og vokser og vokser. Det gælder Lolland Falster, det gælder så også de andre hvad kan man sige, stifter, der ligger i Sønderjylland, Nordjylland, er også ramt af det. Det er faktisk kun Helsingør Stift, som jeg selv bor i øjeblikket, der vokser, og Københavns Stift og Aarhus Stift, alle de andre stifter, der bliver det færre og færre indbygger. Og det er selvfølgelig Lolland Falsters præmis, at medlems, hvad kan man sige, procenten i kirken naturligvis falder, fordi folk flytter. Så man kan ligesom lave sådan en analyse og sige, det er Lolland Falster en del af. 100.000 er det mindste stift i landet. 1,4 millioner er der i Helsingør Stift, som er det største stift. Og det ser jeg som en kæmpe mulighed. Jeg synes, det er en ressource af format. For her har man muligheden for at opbygge relationer. Her har man muligheden for at lære hinanden at kende. Her har man muligheden for at gøre noget, uden det skal være så tungt bureaukratisk. Der var en undersøgelse på et tidspunkt. Sjovt nok, mens hele den her bevægelse bevæger sig fra land til by, hvor man undersøgte, hvor er folk lykkeligst. Det er altså ikke i store byer, skulle jeg hilse at sige. Jeg ved ikke, om I kan huske det, kom her for nogle måneder siden. Det var Nykøbing Mors, tror jeg, som kom ind som nummer 1. Så var det en af de små øer. Så var der en lille landsby på Fyn, jeg aldrig havde hørt om. Det er lokalsamfundet. Der trives folk bedst. Hvorfor? Fordi man kommer hinanden ved. Fordi man opbygger relationer til de mennesker, vi er sammen med. Og det gode liv, det er jo ikke defineret af kroner og øre eller karriere. Det er defineret af relationer til mennesker. Så jeg synes, det er en af de store ressourcer, jeg ser herinde i Lolland Falster Stift. Jeg var hernede på et tidspunkt også, for jeg kan godt lide stedet, jeg synes meget i Bo Domkirke, det lyder sådan fedt og røvsagt, nu er jeg ude på fedt stil, men jeg mener faktisk, om ikke den smukkeste, så en af de allersmukkeste domkirker, vi har, fordi den er så lys. Og der er en ro hernede, og der er en åndskraft, som ligger ligesom i folkesjælen, fordi folk ikke altid stresser afsted og har så frygteligt travlt, som man har omkring byerne. Pulsen stiger simpelthen. Tempoet bliver hurtigere og hurtigere, og det fascinerer mig, den ro, der er her. Jeg synes, det er en kæmpe kvalitet. Og hvis folk vil ind og holde i kø på motorvejen og sidde der om morgenen, og det er lidt og surt ladet over dem, men hvilken fantastisk potentiale det er hernede, hvor der er frisk luft, og der er
fred og der er ro. Det ser jeg virkelig som ressourcen, og som noget, den moderne menneskesjæl hunger efter. Jeg var på et tidspunkt hos nonnerne, Birgitta, søster i Maribo, og faldt i snak med en af nonnerne dernede, overnatter dernede. Og så spurgte jeg hende, jeg er nysgerrig anlært, jeg spørger sådan tit til dem mennesker, jeg vil gerne vide, hvem det er deres baggrund. Og så fortalte hun, at hun var, kom fra Rom og havde været dernede tæt på Vatikanet og været i kloster der. Og jeg spurgte om, hvor de havde fået midlerne fra til at bygge klosteret i Maribo. Og hun fortalte, at der var en italiensk mæcen, der donerede pengene. Og det var helt fantastisk, sagde hun. Og så kommer det forrygge. Så kunne jeg få lov at flytte ind til Maribo. Hun boede i Rom, så hun flyttede ind til Maribo. Ord skaber, hvad det nævner. Så det er godt at holde fast i, at centrum det er der, hvor vi er. Og så tænkte jeg, okay, og nu bevæger jeg mig lidt videre fra Lolland-Falster til det med biskoppen. Hvis det, der mangler, det er en biskop, der vil lytte, og som vil være med til at støtte, så man retter ryggen, og har en stolthed over det, der faktisk er her. For Ryge, hvis nu man laver alle de her fine kort med, hvor folk flytter fra, så ligger Lolland-Falster altid som et af de røde områder. De røde områder, det er der, hvor der er størst affolkning. Men hvis man tilsvarende laver det samme kort og siger, hvordan er engagementet i kirkelivet, hvis man måler per indbygger? Så er jeg helt sikker på, at Lolland-Falster er det, der ligger i top. Og det er noget af det, jeg synes, det er forrygende. Altså det er noget af det, der fascinerer mig ved herinde på Lolland-Falster. Biskoppens arbejde, biskoppens job, det kan være en kransekagefigur. Men jeg synes, det er frygtelig kedeligt at være en kransekagefigur. Jeg synes, det var frygtelig kedeligt at skulle betale en masse penge bare for at have en kransekagefigur. Jeg synes, en biskops primære opgave, det er at være tjener. Alle præsters opgave er at være tjener. Men hvis der er en, der skal have en ydmyghed, så er det biskoppen. Og tjener forstår på den måde, at det handler ikke om mig, men det handler om jer. Og det hænger sammen med syn på ledelse. Ledelse, det er noget, man bedriver sammen med andre. Den gode leder er den, der er åben, transparent, har et fint ord, gennemsigtig og kommunikerer, hvad der sker, og er ærlig omkring, hvad der sker. Biskoppen kan, nu snakker jeg om kransekagefigur, men biskoppen er i og for sig ikke andet end en øverste i en forvaltningsenhed, som er underlagt kirkeministeriet. Så man kan ikke som biskop sidde og sige, jeg vil bestemme sådan og sådan. På nogle områder kan man, på nogle områder kan man selvfølgelig ikke. For der er rigtig meget, der er underlagt, hvad der bliver besluttet af endnu højere steder fra kirkeministeriet. Biskopperne for eksempel sidder selv og forhandler sammen med kirkeministeriet, hvordan man skal fordele præstestillinger. Det kan man som biskop selv sige, det er sådan og sådan skal det være her hos os. Man er afhængig af en større kontekst. Og som biskop, så tænker jeg, eller som leder, i virkeligheden leder, ligger det i lederfunktionen, handler det meget om at være god til at lytte, god til at spørge, fordi eksperterne, det er folk, der har fingrene nede i jorden i de forskellige kirker. Det vil sige, det er menighedsrådene, og det er præsterne. Og to kirker kan ligge lige ved siden af os. Og så kan det lige vil sige, om her hos os, og så er det helt anderledes end over på den anden side af kirkegæret. Og det synes man skal have stor respekt for, så eksperterne på kirkelivet, det er de lokale kirkefolk. Og der i så Grundtvig rigtigt, da han hvad kan man sige, var med til at opbygge den kirkeordning, vi har i dag, hvor sognekirkerne er forankret i sognet i menigheden. Så derfor er det vigtigt at lytte og spørge, hvordan er det hos jer? Hvad er vigtigt for jer? Det er så, jeg synes, biskoppen kan komme med, hvis eksperterne og kirkefolkene, hvad skal man så med en biskop? En biskop skal måske komme sådan lidt mere med et helikopterperspektiv og sige, hvad er den, der er med til at lave en strategi? Med til faktisk at lave en langtidsplanlægning. Jeg synes generelt, og nu snakker jeg ikke om Lolland-Falster, men snakker om generelt folkekirken, er rigtig meget drevet af, sådan plejer vi gør her hos os. Og det er også fint, og det er noget med at finde en balancegang mellem, hvad vi plejer, og så samtidig tilpasser forandringer i samfundet. Og hvordan gør man det? Det gør man med, at man laver en langtidsplanlægning. Og det er der, faktisk, jeg synes, at biskop kan have en rolle og sige, at vi laver en analyse af, hvordan ser livet ud nu? Hvordan ser det ud om 5 år? Hvordan ser det ud om 10 år? Hvordan kan vi være kirke i den her kontekst om 5 år, om 10 år? Hvad for nogle ting skal vi justere på? Hvad skal vi tilpasse? Hvad skal vi gøre for at opnå det, vi gerne vil? Så man kan sige, som biskop, så synes jeg, man skal komme og sige, hvad gør I nu? Hvad kan I nu? Hvad for nogle ressourcer har I? Hvor vil I gerne hen? Hvad har I af midler til at nå derhen? Kunne I tænke på andet? Og der mener jeg, at biskoppen skal være den, der kommer med inputtet. Den, der
kommer med et overblik, og måske stiller nogle spørgsmål, kommer med nogle gode idéer, nogle input, som man så sammen finder ud af, det er den vej. Det er den vej, vi skal udstikke det. Og så er jeg tilbage ved min indledningsfortælling med biskoppen i Salisbury, der slog korsets tegn. Selvfølgelig mener jeg, at biskoppen skal være nærværende og være der, hvor behovet er, og se den enkelte og den enkelte kirke. Jeg kan snakke en hel masse mere, men jeg vil faktisk også rigtig gerne snakke med jer og høre alle jeres spørgsmål. Så måske skulle jeg... Ja, jeg skal slå mig nu. Tak til Marianne Ottelid for det, du har lagt op her. Og nu tror jeg, at kaffe...